Jeg hedder Sara, og jeg vil gerne vise den trekant, hvor man har vinklen og den modstående katete. Og jeg starter med at lige fortælle dig om algoritmen, som er 1. Lav en modstående katete plus en vinkel. 2. Lav en normal til kateten. 3. Forlæng vinklen. Og 4. Lav en normal der, hvor den skærer normalen. Og der starter jeg så med at lave kateten. Jeg skal have en anden blyant. Og så laver jeg en vinkel til. Og det er helt tilfældigt. Det er bare der. For så at få den samme længde på kateten og have den samme vinkel, så skal vi starte med at lave en normal til kateten. Og det gør jeg ved, at jeg sætter min passer der, hvor kateten den ligesom ender. Og så bruger jeg, og det er ligegyldigt, hvilken radius du bruger, det er lige meget. Og der laver jeg, egentlig så kan man lave en hel cirkel, men jeg vælger bare at lave et lille snit på linjen, og så i den anden ende heroppe også. Og så forlænger jeg linjen, men inden jeg lige gør det, så skal jeg lige lave et lille, sådan en lille, så man lige kan se, hvor lang kateten den måtte være. Og så kan jeg lige forlænge den, for det må man ifølge Euklid, så må man forlænge en hvilken som helst linje. Og så har vi det. Så tager vi vores passer igen, og sætter den ud i punktet, hvor linjen, eller hvor kateten, den skærer med vores halvcirkel. Og så bruger vi den diameter, der er som radius. Og så laver vi ligesom en lille halvcirkel her. Og så også i den anden ende. Sådan der. Og så tager vi og flytter vores passer ned til den anden side. Og så gør vi bare det samme. Sådan der. Og så kan vi se, at vi får et skæringspunkt der og der. Og der laver vi så en linje. Og det er så normalen til kateten. Sådan. Og så forlænger vi. Efter det, der forlænger vi vores hypotenuse hernede. Og den skal op, og så skal den ramme normalen. Gør vi sådan der. Og så laver vi faktisk bare en normal mere til det punkt, vi har lige der. Og det er heller ikke så svært. Det tager vi. Passer, sætter. Og det er som sagt ligegyldigt med radiusen. Tager vi, og der laver jeg igen bare en lille sådan skære, fordi at ellers bliver det noget værre rød til sidst. Så er der ret mange linjer. Og der tager vi lige og forlænger normalen heroppe igen, for at vi er sikre på, hvor vi skal sætte vores passer. Så tager vi og sætter passeren, og igen så bruger vi bare den diameter, der er her, som vores nye radius. Så laver vi en lille halvcirkel. Der og der. Så flytter vi den, og gør det samme igen. Der. Og så forbinder vi de to skæringspunkter. Det skæringspunkt med det skæringspunkt. Og så forlænger vi den lige lidt mere, for at den når ned til vores husliggende katete. Sådan der. Og så tager vi helt forsigtigt, og så lige laver, eller forlænger vores katete hernede. Der. Og på den måde, der kan man se, at jeg startede med en vinkel her. Og så den modstående katete. Og i virkeligheden så rykkede vi bare kateten hen, så den passede med vinklen.